Jeg trykker på noget, når jeg kommer ned. Altså, hvis du kan trykke på noget, så bare hold den der foran ved linsen inden 4-5 sekunder, indtil den biber, så er den 4-5 gange, så slukker den af. Det er nemmest, at du tager hjem med. Tager du din... det gør du bare nu. Bremser. Jeps. Dem om bagved. Hvad er det, der tænder Ja, der er ikke noget. Det ser simpelthen bare godt ud. De hiver. Kommer.
over de her flader her, der plejer der gerne at være noget opvind. Jeg kan se på min bar jo, at okay, det går nedad lige nu. Lille smule nedad, så der er bare normal vind. Thank you.
er du lidt ude af. Jo! Så fedt, så fedt, så fedt. Så sikkert, så sikkert, så sikkert. Fantastisk tur. Ja. Hvad? Den bedste indtil videre. En kanon, en fin landing. Den bedste. Nå, landing. Nå, okay. Det var næsten en balletdanserlanding. Nej, jeg sagde, at det var den bedste tur. Ja. Men jeg siger, at vi fik også en balletdanserlanding, der du sådan lige div. Nede på en tog. I'm a happy man.